velkommen til denne video. I dag har vi lavet en ny kanal, der hedder CB versus TC. TC står for mig. Ja, og Mit navn og mit efternavn. Og CB står for hans navn og hans efternavn. ja. I den her challenge, vi laver challenge. Vi laver challenges i den her video. Mig mod ham hele tiden. Ja. Og i den, Der er 12 der. den der hul skal herind. Så har vi en bold. Ja, og så har vi sådan en her. Okay, så kom. Vi laver sten, saks, papir, kom. Vi siger, at sten, saks, papir, hvem der starter. Vi spiller til 1. Sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Jeg står der. Man skyder herfra, jeg lægger en pind. Det skal være her. Nej, her. Nej, det er for nemt. Nej. Jo, hvor er det er? Ja, okay. Så kom herhen. Læg den her. Læg den. Nej, den skal ligge ved siden af bolden. Vi lægger den bare her. Jeg står derovre, for jeg ved, at han ikke rammer i. Ja, jeg håber, at den går ind. Lad os se. Det var mig. Hvis han vinder den her challenge, så giver han Så og der er en straf i hver video, så han skal have en straf, hvis det er vist. Så skal jeg vise. Og man spiller til 3. Ja, kom. Nej, 5. 5 så. Jeg prøver altid at ramme mig. Jeg hører. Jeg troede, det gik. Mange gode skud, men okay. Nu kommer der en boldskud. Jeg skal lige dække mit hoved. Og så dunk. Han var tæt på. Men nej. Ja, Jeg var tæt om dig, så tit. Ja. Selvom der var en team, så skal vi lave den her challenge. Og jeg skal lige advare ham der. Jeg har været finde på at bande til timer. Ja? Hvad? Jeg bander jo rigtig meget. Det er bare lige det, jeg skulle Jeg siger kun hold din kæft. Ja. Hvorfor står du ikke foran kameraet og får bolden i hovedet? Vi skal reaction my fail. Hvorfor rammer jeg så skævt nu? Ja, du er skæv derfor, men... Nu kommer den boldskud. Jeg tager lidt med baby. Jeg skal lige sørge for den. Kom nu! Han ved bare, at han ikke rammer, så han skal lige følge lidt fra. Yes! Se, du sagde, du kunne sige, hold din kæft. Jeg er også det. Jeg er advaret. Ja, det er ikke. Som om du ikke selv gør. Oj! Nej, du må Jeg lige være ramt kameraet. Ja, du skal gøre det igen, prøv. Man må ikke gøre det sådan. Ja, gjorde jeg. Du tog bolden sådan der. Det gjorde jeg. Jo, mener du? Nej, jeg mener den anden. Du kan så tage på mig. Jeg siger aldrig, du gjorde det. Okay, det er lige meget. Det er lige meget. Vi spiller kun til 2. 3. 2. Prøv at se, hvor svært det er her. Jeg er ligeglad. Jeg røg ned. Så røg ned, kunne du godt tage Tæt ud det. Der er et hul derovre, der var lige i hvert fald nede. Jamen sådan ikke rammer, så skal vi lige stå. Nej. Jeg sagde det jo. Kig på din, men du får skæv. Ja,
jeg har ramt. Jeg rammer sådan lige ved siden af. Ja. Har jeg flækket den her? Nej, den er ikke i hvert fald. Nu laver jeg lige paillet. Du tjekker ramt kameraet hele tiden. Dropper! Nej, Jeg ved godt, hvor man skal ramme brænde. Det her er nemlig mit hus. Hvad fanden? Så skal jeg lave... Jeg ved ikke, hvad det er. Så jeg prøver at prøve noget. Nej, men hvis jeg nej, som kissen så skal man have nummer. Jeg blev frustreret det der. Ja. Ja. Jeg ved ikke, om man kunne sige frustreret. Skal jeg plikke i røven? Bare gør. Skrid med dig, mand! Gå da væk, mand! Kom! Hvis jeg rammer din røv, så tæller det for et point. Ja, hvis du rammer. Jeg ramte dig! Nej! Jeg ramte din røv. Det tæller ikke. Jeg tager replay. Du får en losing, hvis det er. Jeg var til at skyde den ud. Rettelse! Du stille med. Hvad laver du? Kom nu. Hvor er der Pogba? Hvad? Tror du Pogba? Og jeg tror, jeg er Cristiano Ronaldo. Jeg tror du også på Neymar. Jeg tror du er sej. Jeg ramte den stoffer. Den der sæt. Nej. Jo! Hent den. Nej. Bare vent. Så henter du den selv. Har du sluppet videoen? Nej. Den var 20 minutter, og vi har ikke ramt det en gang. Ja. Jeg henter selv. Der røg jeg går i tanden. Vi er det allerede 7 minutter. Vi spiller til et, jeg er ligeglad. Okay, har du flere bolde? Nej, godt her. Ja. Den er fra plastik. Har du kun én bold? De 3 andre er blevet væk. Eller stjålet. Og du får aldrig... Det er bare 8 minutter, og vi har ikke engang skudt en gang. 8 er et tal. 8,5? Ja. Sygt. Det er bare nu rammer jeg. Perfect. Ja, den er ude for. Jamen, du kan godt tage den. Det er ud, mand. Ha! Vi ved godt, at vi... Det er også aften jo, det er også... Så kan man ikke se så godt jo. Er det ikke rigtigt, Hopper? Nej! Du må ikke ramme kameraet. Nej! Okay, så... Nej. Men hvor kan jeg skyde herfra? Jeg er ligeglad, om jeg rammer dig. Åh! Jeg røg! Ja, det er den uden. Sådan, jeg røg! Nej, lige at hente den heller. Nu røg igennem hækken, mand. Jeg røg i naboens have. Ej, gå selv, mand. Er du dum? Jeg er ikke en hund. Du kom. Skal jeg tage den? Vi går sammen. Er I klar? Vi kommer på den. Hvad?
kameraet! Jeg får straf nu, at de skal... Jeg har fundet straffen. Man har sådan en her ting. Og jeg har... Det går ondt. Jeg må tørre og tyre alt, hvad jeg vil. Men i klasse. Du skal ikke tude. Men... Går du til at græde? Vent lige. Jeg tror ikke, Ikke tyre er for hårdt. jeg skal ikke tyre alt. Okay, tak for at I så med på denne video. Jeg håber, I subscriber. Og vi ses.